til prædiken. Selvfølgelig må jeg andre også godt høre med. Det er okay. Den 20. Det er stor bededag. Ej, jeg var så tæt. På at få lov til at tage med det. Jeg skal til Aarhus. Jeg sagde, mor, så skal du bare sidde på en film, og jeg siger ja. Ja. Ej, det vil vi lige tænke, at du synes, jeg fordi nu skal vi far og 2 andre. Det ville have været så dejligt til at få med. Ja, vi er så samlet her i dag for at afskedige tredjegærerne. For at tage afsked med dem, undskyld. Og vi er ikke for at fyre dem. Vi er simpelthen, jeg er her for, vi alle sammen er her for at fejre dem. Og så for lige at slå et par ting fast, så kan de noget. De kan sataneme noget, dem der. Aldrig har jeg set sådan en prægtig hest. Yes, vi venter lige til vildt kommer. No. Anyway. Nej, men jeg synes, det har været spændende. Det har været spændende for os alle sammen, og vi, første og anden generation af Coffee House, vi kommer sgu til at savne noget. Det gør vi. Aldrig har vi set sådan en ensom trommeslager. Så sidder hun der igen. Det er hårdt. Beatboxeren gøjleren. Pigen med skumfidusen. Pigen med serpentinerne. Per mand. Jeg har altid været den dag. Slangepiskeren. Ja, Kornetus 82. Abekatten. Mowgli. Og igen hesten. Men altså det har... Det var dejligt. Simpelthen. Jeg har stadig 25 de her ark, jeg skal igennem inden den tale, den er slut, så vi speeder lidt. Mange tak skal I alle sammen have. Det var dejligt. Den kan vi ikke bruge. Det har været super, at I alle sammen har ville tage os med i Coffee House. Unge som store, gamle som små. Og sidst men ikke mindst, så skal I bare vide, at det har været fedt. Deborah Horns, rock og roll. Kan vi få et bifald? Kom mine damer og herrer. Kom så fra helvede. Det var dejligt. Ja, så har vi jo skrevet en lille fællessang. Og digt, for lige at tage digtet først. Så det kan godt være, altså det her, det er lidt støjende materiale for nogen. Eller så må I lige lukke ørerne eller sådan noget. Kan I få en paptallerken? Ja. Og vi har så også skrevet et lille digt. Vil du det? Kan du også? Ja. Sådan her. Jonathan, han er en gøjler. Han har sex med øjler. Cher har sorte farver.
Han har sex med Laura. Mathias kan lide at feste. Han har sex med heste. Simon er en rigtig sjovere. Han kan lide at hive i sin fjovere. Line er en rigtig slangetemmer. De skriger, når hun klemmer. Ditte, hun er arisk. Hitler synes, hun er eksemplarisk. Clara er et svin. Hun har sex med en babypingvin. Seriously, how could you? Og Anders, han er rockstar. Han kan lide at blotte sig. Og det var tak herfra til jer alle sammen for... Og så kommer vi til den sang, som vi har delt ud. Jeg håber, I alle sammen har et eksemplar. Ellers skal vi ikke rigtig bruge det til noget. Og I kender alle sammen melodien, så... Eller i en kælder sort som Cher, som vi siger. Det siger vi her i sekten. Og alle Hvides Venlis stemmegafterne og Kvide Ramel. Vi er samlet her i dag. Hej, hvor er vi glade. Vi skal drikke kaffe sort, ligesom Cher den smale. Han går rundt og er så sort. Sort og sort og sort og sort. Jonathan den elsker. Line synger aften lang. Nej, det har en dejlig klang. Mathias er hans navn. Danserne følelser i hans bag. Ditte, hun er Ditte. Nå, hvor er hun sødt. Er vi klar? Og det er lige noget det sidste, skal vi lige have. Er I klar? Er I klar? Når det er Simones kald, men hun kan også synge. Nej, hvor bliver vi vældig glad, når vi ser din gynge. Anders, han er Roland, han kan vække synge op. Han har nok en fremtid med lidt ekstra gang. Simons fremtid, den er klar, han skal være fisker. Hester spiser løber fast, når vi skal Simon fester. Nu er sangen næsten slut, slutter med en stor salut. De er valgt for fødslen, op i havsalivet. Tak.